Det med at starte på universitetet, det var, det var et valg, jeg nåede frem til efter to sabbatår. Jeg har hele været i tvivl om, hvad jeg skulle bruge mit, bruge mit liv på, altså hvad jeg skulle videreuddanne mig til. Jeg var meget i tvivl om, hvad jeg skulle læse, og det jeg tænkte meget på, det var, hvad jeg kunne blive, når jeg blev stor. Fordi ja, det, det var sådan noget, ens familie altid spørger om til familiefrokosterne. Hvad skal du så blive? Jeg tog en 10. klasse, fordi jeg var og jeg tog gymnasiet, fordi jeg var i tvivl. Jeg ville gerne holde så mange døre åbne som muligt, og så tog jeg nogle sabbatår, og fandt så ud af i slutningen af mit sabbatår, at mine venner var begyndt at finde studier, det skulle ind på, og så tænkte jeg, at matematikken den har altid været, været, noget, jeg har følt mig hjemme i. Tænk, hvis jeg ikke kan finde ud af det. Tænk, hvis jeg er den dummeste i klassen. Tænk, hvis at, øh, alle de andre de bare er meget, meget bedre end mig. Og det gjorde jeg også. Det tænkte jeg også. Jeg kunne godt nogle gange sidde med nogle af de tekster der og tænke, det her, nu er det anden gang, jeg læser den, og jeg forstår simpelthen ikke, hvad der står. Altså, det synes jeg aldrig, jeg har oplevet før. Det oplevede jeg aldrig på gymnasiet, jeg kunne forstå, hvad det var, jeg læste. Men man kan godt sidde der og tænke, jeg forstår ingenting af det her har det rigtig godt med, at jeg ikke rigtig kan sige, hvad jeg gerne vil være endnu, fordi at, at, at jeg er ikke på det sted i mit liv, det har jeg aldrig været. Jeg kan huske, da jeg skulle træffe beslutninger om, at jeg skulle have fransk eller spansk i gymnasiet. Det kunne jeg heller ikke. Den skulle jeg heller ikke træffe ind til min matematiklærer sagde til mig, at jeg var nødt til at vælge med hjertet. Og det har jeg tænkt på lige siden, hver gang jeg skulle træffe en beslutning. Det har været en lang vej, men jeg, jeg føler, at jeg har fundet det sted, hvor jeg hører hjemme. Og det er fedt. Det er rigtig fedt. Gør det. Hvis de finder et fagligt felt, hvor de tænker, det her, det kan jeg læse de næste fem år, så gør det. Hvis de tvivler, så gør jeg det alligevel. Og så vel om. Altså, det er tilladt at vel om.